Hej jo alle sammen, og velkommen til Dead or Alive 5, Last Round. Oh yeah. Ja, det er denne gang, jeg gerne vil vise her. Bare lige vise gameplayet, og ja, sådan lave en lille let's play med det her. Så ja, hvad kan jeg sige? Jeg spiller det på PlayStation 4, og jeg bruger noget, der hedder PlayStation 4 Spare, så jeg kan kun optage det i 15 minutter. Så det er lidt ærgerligt, men ja, så det bliver ikke så langt let's play med det her. Men det kan være, at jeg laver flere, så jeg ved ikke. Men ja, det første her, jeg vil sige, at jeg vil fortælle om spillet her, og hvad man kan sådan. Vi har story mode, så hvor der er historie og sådan i det. Så det er meget cool nok. Og så er der noget, der hedder fight. Det er, hvor du bare kan spille online og kæmpe mod bots. Computer eller ja, hvad man skal kalde det. Training, det er, hvor du kan, hvor der er tutorials og lære combos og alt det der. Så er der online, hvor du kan spille mod online mennesker rundt omkring i verden. Og så er der extras, hvor du f.eks. artikler og movies og ja, alt muligt sådan noget der. Og så har vi sådan en liste her, hvor man kan se alle de badass mennesker, der er på listen. Så ja. Så er der options, og så er der music, hvor du kan bare kan lægge nogle... For eksempel, hvis du gerne vil ændre introen, eller menuen hedder det, musikken af menuen, så kan du også ændre på det her sådan lidt forskellige steder, kan man ændre det på. Og så er der PlayStation Store, og, hvor du bare kan købe DLC'er, tøj til damerne og mændene, så ja. Så er det meget cool nok. Så hvis jeg trykker på firkant, så kan man så se ens, hvad skal man kalde det, status, så ja. Yeah. Nå, ja, sådan er. Men tja, jeg tror, jeg vil bare tage en almindelig kamp her, fordi nu er det ikke så, nu kan jeg ikke så optage så lang tid. Så ja, det kan være, at jeg laver flere let's plays af det, så jeg tror bare, jeg tager en almindelig sådan en solo match. Og jeg har lovet at klare nogen her. Skal jeg måske klare på hard? Jeg ved ikke, om jeg kan. Lad os prøve. Og så har vi Kasumi her, og alle mulige andre figurer, som I kender fra serien eller spillet. Jeg tror nok, jeg tager hende her. Hende er jeg faktisk bedst med. Så ja, og så er der masser af tøj her, man kan vælge til pigen her, damen her. Så rimelig mange trøjer, man kan få til hende. Og så er der nogen, der er lukket, og så skal man unlock dem, og ja. Jeg taber den her. Så kan man putte briller på, hvis det var. Awesome. Og hairstyle. Type, eller type, eller sådan noget lignende. Jeg ved ikke. Jeg ved faktisk ikke. Nå, okay. Sådan noget lignende. I don't know. Lad os bare gå ud. Ja. Nobody better. I am ready. Oh, shit. Det er også det, jeg synes, der er rigtig fedt ved det spil også. Der er nogle fede scener, når man nu gør en eller anden i de baner her. Så... Oh shit. Sådan. Come get some, motherfucker. Jeg kan ikke snakke, så jeg... Sådan der. Det var bedre end ingenting. Oh shit. Dem, der er i baggrunden, skyder. Oh shit. Shit. Men jeg ved ikke helt, hvordan man lever til sådan en speciel trick. Jeg har stadig vildt svært ved det. Okay. Sådan. Men mega fed gameplay, synes jeg. Well,
shall we? Det er også okay. Det er også okay nemt at lære, hvis man er nybegynder. Nybegynder. Hvis det er. Nej, bitch. Gammel mand. Au. Skal vi huske, at jeg satte en bare kår i mig her lige med skår. Sådan det. Nej. Oh yeah. Fuck. Oh, fuck, man. Oh, shit. Get ready, fight! Au. Sådan der. Fuck yeah. Ned med dig, gamle mand. Get ready, fight! Fuck, hvad jeg fandme ikke dør. Shit, hvad. I know what I must do. This won't take long. I am ready. I am ready. Ah, så stop dem med slå. For helvede, jeg vil gerne. Oh. Die, bitch. Oh, fuck. Okay. Come on. Oh, shit. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede der. Ah, damn it. Die, bitch. Vent om. Ah. Oh my goodness. Okay, sådan der. Oh, oh shit. Yes, undskyld hvis jeg er lidt koncentreret. Oh yeah. Die, bitch. I'm sorry. I must go on. Fuck yeah. Og så er hun også beskidt, kan man sige. Og man kan også styre kameraet her. Yeah, I'm here to fight. We settle this. Get ready, fight! Fight! Shit. Nej, lad mig lige få lidt luft her. Ej, come on. Kan jeg gøre ikke noget? Nej, jeg er nødt til at gøre det. Nej, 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 nej. Fuck. Jeg kan godt lige lave det. Whoa, shit! Yes! Die! Det er det eneste trick, jeg kan løbe. Sådan der. Oh yeah.
No. Oh, ja. Oh, fuck. Die. Winner! Oh, yeah, baby. Time for some entertainment. I can't avoid this fight. Get ready, fight! Whoa, shit. Oh, shit. Hun har aldrig kæmpet med, faktisk. Oh, fuck. Whoa. Ved du hvad? Det der, det kan jeg stoppe. Drej. Hvor skal vi passe på? Holy shit. Oh yeah, motherfucker. Whoa. Ned med dig. Take for hende. Come on. Ja, ned med dig, bitch. Men hvis jeg ikke har sagt det før, så hvad det hedder, hvad nu vil jeg sige, helt optaget her. Det er meget fedt, man kan det der med kameraet. Men ja, det er faktisk rimelig nemt for nybegynder faktisk, hvis man ikke er god til fighting-spil. Så kan du også sagtens lære det her spil, det er meget venligt. Ned med dig, kan ikke få dig ned. Ned med dig. Wow. Bitch. Ned med dig. Ned med dig, fucking. Ned med dig. Wow. Ej, fuck. Psycho. Jeg har aldrig kunnet med inden før, faktisk. Nu er det min tur til at skubbe dig. Fuck yeah. Die. Holy shit. No. Ja, så står man så her, og så kan man lave om på kamera og sådan. Så. Oh! Fik en ny chick. Cool. Så. Nej, okay, jeg skal nok stoppe. Men ja. Jeg tror, jeg vil sige, det var det. Så. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige mere. Men ja. Det var i hvert fald et lille let's play. Dead or Alive 5. Last Round. Så jeg håber, du har nydt det her spil her. Eller nydt det her let's play, hedder det. Så ja. Vi ses til næste gang. Hej.